Jeg har været hele vejen herover. Jeg har ondt i hovedet. Ej! Ej! Hvad lavede du? Han står fingeren i en numse. Så knuste han sådan en bane. Det var at lave lige en konto. Nej, mor, de har prøvet at ødelægge glasset. De er hun ser så ud til at være rimelig Det det. er navnet, der er store. Rocky Panty. Og han sidder der udenfor. Panty eller Kipanty? Kipansi. Kipanty. Hey, kig på mig. Kipansi. Kipanty. Nej, pen. Ikke pan. Pen med e. Nå, Kipanty. Figur. Det er en dreng. Der er 2 drenge og 3 piger. Der er 2 drenge og 4 piger. Er det der dreng, eller den der dreng? Jeg tror begge er den her dreng. Der er 2 drenge og 4 piger. Der er Der er faktisk 2. Malkia. jeg tror, det er ham. Breakdance. Hvis du falder af, så Derfor griner kan du bede om at få gammel dynebetræk og sådan noget.